Hej, vi står på stranden her i Las Palmas, og vi har i denne udsendelse valgt at fokusere på en meget, meget stor nyhed inden for stenarme. Vi har fundet en pige fra Danmark, som har fået en stenarm, og nu skal vi prøve at se. Er det dig, der har fået en stenarm? Ja. Hvad er det, der er sket? Den er bare blevet forstenet, da jeg vågnede. Det er da et helt utroligt fænomen. Vi prøver at filme lidt tættere på her. Den er simpelthen blevet forstenet. Det er aldrig før set i den kanariske verdenshistorie, tror jeg. Og hvordan føles det at have en stenarm? Der er faktisk ikke noget at føle. Der er ikke noget at føle? Nej. Kan du beskrive det lidt nærmere? Det er bare som om, at man ikke har kun har én arm. Nå. Man kan kun mærke den ene arm. Og det er altså den der arm, og den har det godt? Ja, den har det fra mig. Hvad er det for en type sten? Det er sandsten. Sandsten? Men kan du bøje den og sådan nogle ting? Altså, hvor meget kan du bruge den? Jeg kan ikke bruge den. Kun til at slå folk ned med. Kunne du godt? Det er irriterende, ja. Kunne du godt finde på det? Nej. Kunne du godt finde på at slå mig ned? Ja. Nej. Nej! Vi afbryder udsendelsen her, fordi vi er under angreb nu fra en... Nu kommer der en stenarm mere.